Hej, mit navn er Per Rasmussen. Jeg er fra Rasmussen Plus og stifter af Tankekuren. Jeg vil gerne præsentere dig for mental sundhed på SMS. Mental sundhed på SMS er et program, som har været under udvikling siden efteråret 2010, og som oprindeligt var et tilbud til overvægtige kvinder som et supplement til deres vægttab. Mental sundhed på SMS er en præsentation af nogle enkle strategier, som du kan gøre brug af i dit liv, og som er med til at løfte dit selvværd, give dig energi og overskud, livsglæde, og er med til at stille spørgsmålstegn ved nogle af de tanker, som du gør dig nu, og dermed udfordrer dig lidt, og er med til at, invitere dig til at anvende dine tanker på en lidt anden vis. Det jeg taler her om, det er en lille bitte justering. En lille bitte justering, som gør dig i stand til at skabe et bedre resultat, end du har gjort hidtil. Jeg kan jo ikke vide, hvilket resultat du har skabt indtil nu, men jeg tænker, har du vist interesse for det her, så kan det være fordi, at du har et ønske om at arbejde mere effektivt og glædesfyldt med de tanker, du gør om dig og om den verden, som du har omkring dig. Hvad er det så, at mental sundhed på SMS indeholder? Jamen helt konkret, du modtager en sms hver morgen. Sms'en fylder på et A4-papir fylder cirka 9-10 linjer, så det er altså en relativt lang sms, ja faktisk flere sms'er, som er kædet sammen, som jeg sender til dig. De her sms'er er skrevet i et helt almindeligt sprog. De er skrevet af mig. Jeg har stor og god erfaring med at skriver også artikler og nyder at skrive og gøre det i et sprog, som er tilgængeligt. Så det vil sige, mit ønske er i hvert fald, at de her sms-beskeder, de her små historier, nogle af dem er sat sammen og bygger på nogle temaer, som er i løbet af de uger, hvor du nu vælger at modtage de her sms'er. Og hvis jeg skal komme med nogle overskrifter for de uger, som er indeholdt i det her sms-program, og jeg siger dem sådan lige i flæng nu, det er ikke den præcise rækkefølge, men noget af det, som bliver arbejdet med i programmet, det er blandt andet følelser, hvordan du genkender dine følelser, hvordan du får sat et navn på den, og hvordan du, i stedet for at skubbe den væk, som vi har for vane at gøre, invitere den indenfor og gøre den til måske endda din bedste ven, som kan invitere dig til at handle på en lidt anden vis, end du måske plejer at gøre. Vi arbejder med værdier. Der er en af ugerne, der beskæftiger sig med værdier. Og værdier, det er de ting, som for dig er vigtige, for at du kan have et liv med glæde og med energi og med overskud og med kærlighed selvfølgelig. Og det er rigtig, rigtig fint at få opmærksomhed på, hvad er det egentlig, der er vigtigt for dig som menneske. Og det er det blandt andet fordi, at i det øjeblik, at du er fuldstændig skarp på, hvad er det, der betyder noget for mig, jamen så vil det have en stor og positiv indflydelse også på din evne til at træffe beslutninger. Der er en af ugerne, der handler om den indre dialog. Jeg kalder det også for power talk. Altså det her indre sludderchatol, som vi hele tiden har kørende, som hele tiden evaluerer på os selv og på verden omkring os. Hvad er det, du går og siger til dig selv? Er det noget, som løfter dig? Eller er det noget, som egentlig agerer undertrykkende virksomhed, og der faktisk devaluerer dig og gør dig mindre og mere utilstrækkelig? Der er en uge, som handler om bevægelse. Der er en uge, som handler om regler. Vi har alle sammen regler for verden omkring os. Regler for de mennesker, vi har omkring os. For de relationer, vi har omkring os. Så der er nogle bestemte ting, der skal være til stede, og når de ting de er opfyldt, så kan du få en ganske bestemt følelse.
Det er meget, meget spændende at arbejde med sms-programmet her, og det er det, fordi jeg sender det ud til dig. Du har ikke nogen mulighed for at skrive tilbage til mig. Det er et program, hvor den her daglige sms den bliver sendt ud, og jeg kan se på de tilbagemeldinger, og det kan du også se, hvis du klikker på det sted, hvor der står læs mere, og kommer ind på den side, hvor der ligger nogle udtalelser inde i min butik, hvor der står sms tankekuren del 1. Så kan du se nogle udtalelser fra nogle kvinder, som har haft nogle oplevelser med sms-programmet. Så det har været i forhold til vægttab. Det, der er meget interessant, det er jo, at programmet her, det handler faktisk overhovedet ikke om vægttab. Der er ikke et ord omkring kalorietabeller. Der er ingenting omkring kostomlægning. Der er heller ikke noget omkring strenge motionsprogrammer. Til gengæld så er der noget, som alt sammen er anerkendende i sin form, og som inviterer dig til at arbejde med din egen omsorg, fordi jeg kan se, at vi som mennesker lykkes meget bedre og mere effektivt med vores ting i det øjeblik, at vi behandler os selv med mildhed, i det øjeblik, at vi selvfølgelig har opmærksomhed på, at vi gerne vil vokse i vores ting, at vi gerne vil fremad, men samtidig, at vi husker at drage omsorg undervejs. Det her var måske en lang snak omkring mental sundhed på sms. Den første måned, den handler og tager præcist udgangspunkt i vægttab. Vælger du en måned mere, eller vælger du det fulde program, som hedder SMS-tankekuren del 2, så kan du forvente et program, som for dig, der gerne vil arbejde med dit vægttab, uanset hvor du er henne i det, uanset om du for så vidt er motiveret, så vil det være med til at give dig mere energi, give dig flere ressourcer, og dermed give dig større og bedre mulighed for at holde tungen lige i munden i forhold til de projekter, som du arbejder med i dit liv, hvor vægttab jo er en del af det. Men programmet del 2 kan også og er også en meget, meget god og fantastisk måde at få boostet dit selvværd, at få løftet dig, at få skruet op for dit humør og give dig mere overskud og give dig mere energi. Jeg byder dig velkommen og siger tak, fordi du lyttede med her. Ha' en dejlig dag. Pas på dig selv.